Vi sidder her i en Tab 400 fra Knaus Tappert-fabrikken. Tab 400 er det seneste skud på stammen i Tab-familien. Tab så første gang dagens lys i 2001 og var en genskabning af den første Tappert-model, Alfred Tappert skabte tilbage for snart 60 år siden. Tab fås i dag i fire forskellige varianter. Vi har den gamle klassiker 320, så er der en Tab Offroad i samme størrelse, en Tab Wide, og så den vi sidder i her, en Tab 400L, som er den største model. En af de ting, der skiller sig meget ud ved Tab 400, er, at den har fast sædegruppe, som jeg her sidder i. Den har fast dobbeltseng, den har toilet, den har et meget stort bagude, mekanisk åbnet. Prismæssigt ligger den lige omkring de 130.000. Så kan man tilkøbe en hel del ekstra udstyr. Man kan blandt andet forhøje den normale egenvægt på 1200 kg op til 1300 kg. Man kan få cykelholder på, som der sidder på den her model, jeg sidder i. På stofsiden er der to forskellige valgmuligheder. Vi har den, jeg sidder i her, New Blue, som den hedder. Og så er der en New Red, som nok et eller andet sted går bedre i de sydeuropæiske lande. Vi er nu hoppet over i en Tab 320. Tab 320 leveres som basis uden køleskab, uden rullegardiner, uden varme, men det er i Danmark noget, vi bestiller med i det, vi kalder en Tab-pakke. Derudover kan den model her også leveres med bagagenet, som I ser her. Prisen på sådan en Tab 320, som vi sidder i her, er fra basis 94,9.